Jeg blev rigtig glad, da jeg hørte, at der eksisterede en dansk anti-stalking-forening. Jeg er blevet forfulgt af en aggressiv stalker i over 10 år, og har følt mig meget alene. Det er over 100.000 mennesker i Danmark, der er udsat for stalking. Det er jo et kæmpe problem, og det er overraskende for mig, at jeg er ikke klar over, at det var så udbredt. Det startede for mig med, at en fan, en kvinde, som selv er pianist også, skrev til mig på min website, og så blev hun altså bare mere og mere opsøgende og har fundet mit mobilnummer på oplysningen, ikke? Og har i perioder ringet til mig 10, 15, 20 gange om dagen. Hun har så også opsøgt mine forældre og min bror, og har holdt opsyn ved hans bag en busk, har jeg hørt, ved børnehaven, hvor de var og stod parat, eller når han hentede dem børnene fra børnehave, og altså lidt uhyggelige ting, ikke? Hun har engang spottet mig i metroen og fulgte efter mig løbende efter, og så er jeg nået ind bag en låst dør. Det er generelt meget, meget ubehageligt, både for mig selv, min familie og mine kolleger. Jeg har oplevet frygt for, at det kan udvikle sig til noget meget, meget farligt, ikke? Netop fordi det er en person, der ikke er i psykisk balance og vækster fra at være meget, meget stille og selvudslættende til at være meget, meget aggressiv og tangerende til fysisk vold. Jeg har ikke rigtig fået noget hjælp nogen steder, men jeg har dog fået lidt hjælp her på det seneste. Jeg er blevet opfordret af politiet til at søge om tilhold. Så jeg har været op på politistationen og oprettet en sag og fået at vide, at jeg nu skal føre en logbog over, hvornår hun dukker op og generer mig og mine kolleger og familie, og så kan jeg søge om tilhold. Jeg synes, det er godt, at der er sådan en forening som Dansk Anti-Stalking-forening, fordi det giver et sted, man kan gå hen som offer og få rådgivning og simpelthen udtrykke sig over for nogle mennesker, som ved, hvad det handler om. Og det er en stor lettelse at ikke være alene med det.